Nu er jeg selvfølgelig ikke en af mine små bøtter med. Mm. Og der sagt, der var 2. 2, ja. Ja, de laver. Men den ene af dem, den... Det var ikke ligefrem det hurtigste dyr. Nej. Det er kloakrør, der ligger herude. Hva? Og det er kloakrør, der ligger herude. Det har nok været et Vandrør. afløb via en cementrør. Ja, men den er i stykker, der simpelthen. Jamen det, jeg tror, man har åbnet den. Nå. Med vilje. Men der er højvandet på mig. Hvad det hedder, den plejer at ligge fri, det øverste af rør. Og det der rør der, det plejer at ligge fri. Så det må være højvandet. Ja. Så nu er den. Der er lidt forskel på, hvor meget at hvad det hedder, der er fri alt efter, hvor meget at Og sneglen cirka en centimeter ude. Jeg tror, jeg skal have en slimløs, når jeg kommer hjem. Nej, jeg tror, jeg tager en slimløs, når jeg kommer hjem, så tager jeg en grog, når jeg skal i seng. Ja, det kan du selvfølgelig også.